Rumarkitekt Christian von Bengtson har store drømme med sin opfindelse. Sammen med et helt hold af raketbyggere arbejder han på at udvikle en rumraket, der skal sende en mand ud i rummet inden 2020. Denne forsøgsraket skal efter planen opsendes til næste sommer. I 2008 var han med til at stifte den danske raketforening Copenhagen Suburbitals. Med private donationer og 20 frivillige medarbejdere på deltid knokler de for at nå målet. Raketbyggerne har allerede haft succes og vundet anerkendelse i form af Ellehammerprisen 2013 for deres banebrydende arbejde. Tidligere i år lykkedes det også at få en raket i luften fra en flydende platform øst for Bornholm. Raketten, som havde en dukke ombord, gik som beregnet op i 8,3 km højde og vendte tilbage. Fremover venter endnu flere forsøg mod målet om en bemandet rumflyvning, og indtil videre har det ifølge rumamatørerne været det hele værd. Hvis missionen lykkes, vil Danmark være det 4. land, der sender et menneske ud i rummet med en rumraket efter USA, Rusland og Kina.